I denne video kigger vi nærmere og mere detaljeret på, hvad fordelene er ved at anvende et EMD-system fra Awilco, men forklarer også lidt dybere om, hvad er det præcis EMD-systemet har af funktionalitet. Vi har lavet en opstilling, som består af et forbrugsbatteri og en inverter, vores EMD-boks og et forbrug. I det her tilfælde er det en lille arbejdslampe. Inverteren har to 230 volt stik, og det er ganske almindeligt på mange af de inverter, der bliver solgt på markedet i dag, og hjælper os i det her tilfælde til meget detaljeret at vise præcis, hvad fordelen er ved EMD-systemet. Det, der er vigtigt at vide i den her forbindelse, det er, at de fleste systemer, der findes sammenbyggede systemer på markedet, der leverer 230 volt, der er de fleste af dem forsynet med et klassisk afbryderrelæ eller et sikkerhedsrelæ, som vi kender det fra vores hjem. Der, hvor EMD'en gør en forskel, det er de små strømme, de små fejlstrømme. Nogle kender dem hjemmefra, fordi de har haft en dårlig jordforbindelse på en opvaskemaskine eller en manglende jordforbindelse på en vaskemaskine, fordi Schuko-stikket ikke lige passede ind i vores danske netstik. Så sætter man en adapter på, så bliver produktet korrekt jordforbundet med husets jordinstallation, og så forsvinder jordfejlen. Jordfejlen opstår eller oplever de fleste som, når vi lægger hånden på produktet, så kilder det, og det føles lidt ubehageligt. Sagen er, at lige præcis den strøm, der går gennem vores krop, når vi mærker, at det kilder, kan faktisk være nok til at bringe en pacemaker ud af synk, eller kan være nok til at forstyrre et svagt hjerte, og dermed have en fatal udgang til følge. Og det, der så er det helt vigtige og det essentielle i den her sammenhæng, det er, at når man anvender 230 volt i professionelle køretøjer, er der faktisk krav om, at sikkerheden skal være overholdt. Og sikkerheden overholder man ved enten i klassisk forstand at bruge et jordspyd, som skal rammes i jorden, og der er nogle særlige forhold omkring det, for at det er lovligt og sikkert for brugeren at anvende. Eller også kan man anvende en EMD-løsning. Og det vi skal kigge nærmere på nu, det er, hvad er det, der sker, når en fejl den opstår. Og for at simulere en fejl, der svarer til den jordfejl, vi oplever i vores hus, når vi har en vaskemaskine, der kilder lidt, har vi bygget ind i det her stik. Og det rent teknisk er det fejlstrømme i området 0-30 mA. Så det er små strømme, vi taler om, men kan være nok til at give rigtig kedelige effekter. Lad os antage, at tingene sidder i et køretøj. Vi har strøm frem til vores EMD-boks. Vi har sat en forlængerledning på med flere stikpropper, og vi bruger noget strøm i det her tilfælde i form af lygten. Lad os så sige, at sidedøren på køretøjet bliver lukket og klemmer ledningen. Den knækker ikke helt, men den får en fejl. Der er en af lederne, der bliver brudt, og så sker der dette. Der går et kort øjeblik, og lampen slukker, fordi relæet her den registrerer en fejl og beskytter brugeren. Vi har valgt i vores løsning at sikre således, at relæet afbryder for strømmen. Kravet til installationen er, at brugeren skal have en akustisk eller en visuel alarm, og det kan relæet også sættes til at give, hvis man ønsker det. Men vi vælger at afbryde strømmen, så man som bruger bliver helt bevidst om, at jeg mangler strøm. Jeg er nødt til at gå tilbage til køretøjet for at finde ud af, hvad der er galt. Nu fjerner jeg fejlen. Det kunne være, at man finder ud af, at der er en ledning, der er brud på. Jeg nulstiller relæet. Og så fungerer systemet igen, indtil næste gang, der opstår en fejl. Og det, som vi vil vise med inverteren her, det er, når vi så laver fejlsimuleringen på en udgang på inverteren, der ikke er beskyttet med et EMD-relæ, så bliver fejlen den opstår, den sidder der permanent, men det er stadigvæk muligt at bruge udstyret. Og det er i henhold til normer og lovgivning faktisk ikke tilladt. Så EMD-relæet beskytter brugeren for enhver fejl, der måtte opstå fra 0 mA og op efter, og det svarer faktisk til, at vi har den samme beskyttelse
på vores arbejdsplads, som vi har i vores hjem. Og det er trygt både for brugeren, men i særdeleshed også for flådeejeren.